I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Hej og velkommen. Det er Cozy05 her. Det har I vel nok lige hørt. Men vi skal prøve at lave en svær eller en trollbane til hinanden. Til hinanden? Skal vi prøve bare at lave en rigtig svær? Jo, men så du Det skal var fans. du laver. Ja, hvis ja. Okay, du og Cozy05 starter med at lave. Prøv at se, det er hans show. Ja, man kan ikke rigtig klappe ind. Men Cozy05 starter med at lave noget på banen. Og når han har lavet det færdigt, så skal vi nok optage det igen. Okay, så nu er vi blevet færdige med alle trollsene. Og nu skal vi prøve at se, om det virker. Play. Nej. Yes. Oppe her. Kan vi gå ned her? Nej. Det er du så ikke for godt. Okay, hvilken vej? Matt, det er det crazy. Nej, jeg mistede. Okay, lad os se, hvad der er her. Nej. Okay, vi prøver lige igen. Sådan. Super Mario Maker. Okay, nu ved vi, at den her vej skal vi ikke. Vi er på vej ned, og vi har kun 2 sekunder. Nej, mand. Go. Okay. Sådan. Vi er nede i røret. Hvor kommer vi op? Okay, lige under. Det er heldigt. Hvad er det der? Nej. Det er jo umuligt at klare. Næsten. Lad os bare starte her. Okay, vi starter bare her. Play. Det er nemt. Bare lige op på de her mystery boxes. Nej. Der er fisk. Nej. Nej. Nu forstår jeg godt din troll. Lige det sådan her. Det er ikke særlig mange minutter. Nu prøver vi lige igen. Jeg har fået den, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor mange. Ja. Jeg har forstået det. Nej. Det er umuligt. Nu prøver vi lige at play. Det. Go. Fald. Må jeg gætte oven? Nej. Nu prøver vi Jeg tror bare, vi remover den der squid. Bla. Nej. Ej, det mindste vi ikke vil one up. Okay, vi skal play. Go. What? Get out. Okay. Go. Ned. Sådan. Okay, vi er nu inde her. Hvor der er en kæmpe. Go. Sådan. Vi er klar banen. Nej. Hvis I skal sætte en til Det var videoen for i dag. Okay. Og vi har ikke meget mere at vise. Og ja. Goodbye. Bye. Det sagde vi ikke for Dancy hjem. Aha.